Midtjylland skulle snart sætte et kontrastød ind direkte på Silkeborgs kæbe. Thomas Bælum sælger sig selv alt for let i duellen på midten, og så går det stærkt. Fatai til Nicky Bille. Og Bayern Fatai igen. 1-1 efter 26 minutter. Losinger fra Fatai, som til sidst bliver likvideret af Nicky Bille. En spøjs optakt til det, der skulle blive en